få en skid for. Så skal vi have et klip til hold B. Om lidt skal der luftes. Ål. Ål. Bedste skål, det er det fineste, jeg ved. Hey, hej Kreuzfeldt. Hej Rosted. Hey. Ser træt ud. Det er jeg også. Jeg tjener hele natten med Kasper Vinding, Palle Mikkelborg. Hvor kæft, de drejende kan deres kramte. Så det jeg hørt. Ja. Tror du, det var skraldebilen, der kom for tidligt? Den er alle våge, men den holder vand. Ved du hvad, skal jeg ikke lave noget lækker morgenmad til os to? Noget med bacon og æg. Gider du det? Ja. Jo, super gerne, så kan jeg bade mens. Og du ved godt, hvad man gør, ikke også? Hvad? Ja. Du ved godt, at man... Det er jo... Ja. Altså... Jeg styrer på det. Okay, du passer på, ikke? Gå nu bare i bad. Ja, kom. Jeg går i bad, så der. Ja. Og pas på, ikke? Den er klar, når du kommer tilbage. Okay, super. Altså, Kreuzfeldt for fanden. Du ved sgu da, kogepladen er varm. Jeg ved det godt, men det er for sent. Smut hjem hos Rosted Kreuzfeldt, og spørgsmålet til hold B, det er: har Kim Larsen nogensinde lavet en plade sammen med Rosted Kreuzfeldt? Med Rosted Kreuzfeldt? Ja, ja. Ja, ikke de andre der, du kender. Rosted Kreuzfeldt, det er dem, jeg tænker på. Jeg tænker på Rosted Kreuzfeldt. Nej, det har han jo ikke, altså. Hvis det er, var Rosted Kreuzfeldt, vi så her før. Det var det. Det var det. Det var det. Det tror vi ikke på. Det tror jeg ikke, har. Det tror vi det ikke. Det har de faktisk lavet et projekt sammen, og det var i 1994. Og pladen hed Hvem kan sige nej til en engel? Nå.